fremover. Og tak for, at jeg må være med her i dag. Du var lige født, da jeg sammen med din moster Esther så dig første gang. Omkring der var hele familien Lazarovic. Alle var bare helt vilde med dig. For mig er det helt utroligt og vidunderligt stadig at have kontakt med en Lazarovic. En familie, jeg er vokset op med. Når jeg tænker tilbage på min barndom, Bettes morforældre, der var bedste venner med mine forældre. Hvordan Bettes morfar og min far startede deres morgen hver dag med en morgensnaps for at ønske hinanden alt vel. Ja, tiden går. Jeg fatter knap nok, at du er nået til de 65. Og som vi altid siger, lev vel, bis under 20, frisk og gesund. Så lad os alle rejse sig og udbringe en stor præsentum. Hjerteligt tillykke. Bette, er det godt. Jeg ved ikke, hvor gammel jeg er, men hun holder sig smadret godt. Bare det var mig, der holdt mig så godt. Ja, jeg er lige. Nå, jeg må hellere sætte mig. Sæt jer.